blevet 8 år. Jeg har fået nogle Pokémon-kort, og så vil jeg gerne vise, hvorfor nogle jeg har fået. Og så er der også den der, så er der også en til her. Og så vil jeg gerne vise, hvad jeg har fået. Og det skal vi så gå i gang med nu. Og vi ser nogle lydeffekter. Vi sætter os lige herud, så. Ja, du skal også lige sætte den ud. Så vi starter med den her. Hvad er det for en Pokémon? Okay, så går vi i gang. Så. Jeg tager skrald. Se, her har vi fået et spilkort. Så 3 om bagved. Og så trækker du et. Træner. Så er der sådan en Gyarados ting. En anden god. Ole! Sådan. En nutte. 4. Oh my god. Ej. Et æren. Nej, ned. En. Det var den. Så er det så næste pakke. Så cool. Så læg dem derover. Så går vi i gang med næste pakke. Du skal lige vise pakken. Nej, Signe. En orm. Den. Kort. Ole. Den skal kun 10. Stage 1. Og det var en basic. Og der er også en basic. So good. So good. Lord. Wow. Det er meget for os. Er I klar? Det er en rotte. Og er I klar til den sidste? Og der er en til. Ja. Det er en kylling. Den skal der meget. Gud, kort. Så skal vi i gang med den her kæmpe pakke. Så nu pakker vi lige op. Og det er også en fødselsdagsgave, det her. Ja, han er jo lige blevet 8. Ja, og jeg ønsker mig Pokémon ret meget. Og nu skal jeg så ikke pakke den op, fordi at den er god. Skal jeg hjælpe you? Nej, skal ikke. Jeg vil prøve at hive den her. Sådan der, jeg har fået den. Slå den der. Men sorry. I'm sorry. Det tager Jeg har lidt lang tid. negl. Nej, jeg har fået den. Ja, okay, det tager lidt tid det her, men... Er det okay? Sådan der. Nu har jeg den. Skal jeg bare lige hurtigt. Ja, sådan. Oh my god. Så tager vi den første pakke. Og nu er det jo sådan, at jeg har fået det her kort. Hey, hvor du skal... Jeg har fået det her kort, og så har jeg sådan set også fået... Den her. Og det kan I se på skærmen, den skinner. Så kan vi lige hurtigt vise. Pakkerne. Jeg viser dem lige altså. Stop nu. Ja. Mine pakker. Lægger lidt flot Den har vi startet med. Lidt svært for os. Spillekort. Frik. Så tager vi den. Ja. Hvor mange har jeg så væk? Hvor mange har jeg så væk her? 3. Og det er en sød. Wow! Oh my god. Så langsomt. Skal vi se, hvad kommer der? En anden. Er det fedt? Oh my god! En rotte. Et break! Oh my god! Yay! Okay. Jeg husker det. Hvad blev du glad, hva'?
Malte. Over til det helt vildt specielle. Break. Det var en break. Hvor er de andre pakker? Så cool. Ej, det er gå Så den her igen? ikke så meget amok næste gang. Yes, men den bliver glad. Nej, skal vi se. Så er det den der. Spil. Så er det den her. Godt kort, mand. Ej, se. Den igen. No. Og den fik det også. Den har den. Den har du allerede. Nå, nu er det den der. Så skal vi se, hvad får du. Er du klar? Er du klar? Nå, jeg elsker den her. Nå. Så er det den sidste. Kom on. Vi ser lige ham her rottetingen igen. Hvad sker der? Hvad kan sige, at du får en til break? Nu skal jeg have en break. Det var bare en break. Ja. Langsomt. Nej. Men i det mindste fik vi da hvad du har fået. en break. Ja, og det var så den Den her video, den. Og det kan være, at jeg måske også laver en i morgen, for det der er min rigtig fødselsdag. Så derfor vil jeg sige tak, fordi I så med. Hej.